Hej og velkommen til min kanal. Jeg vil forsøge at lave en kanal, hvor jeg primært bruger min motorcykel til at komme ud og få afløb for nogle af de ting, jeg går og døjer lidt med. Men jeg vil også lave nogle andre ting på min kanal. Jeg vil også gerne prøve at vise nogle af de steder, hvor jeg er født og opvokset. Det kunne være rigtig sjovt. Blandt andet fordi, at der er så mange ting der, hvor jeg er født og opvokset. Der er rigtig mange ting, der har ændret sig. Der er virkelig meget. Men først lidt om, hvem er jeg? Jeg hedder Claus. Jeg er 43 år gammel. Jeg er gift og har et barn. Og så er jeg på jagt efter... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jeg tænker sådan lidt, at der må være noget mere i ens liv, end bare sidde og hænge. Eller på andre måder ikke få det ud af det, man ønsker. I dag er jeg ude at køre på min motorcykel. Det var super fantastisk. Jeg havde egentlig optaget det til jer, men mit SD-kort ville simpelthen ikke lade mig downloade det, så jeg kan ikke vise jer det. Så nu har jeg taget med ned til en havn i stedet for, hvor jeg kom meget som barn. Dengang så der noget anderledes ud. Der var en færge, der sejlede til Tyskland blandt andet. Nu er der bare ferieboliger. Alt det nedlagt. Fiskeriet er her nogenlunde stadigvæk. Der er masser af fiskekutter, og der er stadig lidt liv her. Det er et af de få steder, der er tilbage, hvor det er sådan, tror jeg. Men tilbage til, hvad jeg vil med min kanal, det er at dele min jagt på, hvad kan man nå at opleve, og hvad kan man nå at bruge sit liv til. Nu er jeg som sagt blevet 43, og føler lidt, at jeg har spildt det meste af mit liv på ingenting. Vil gerne noget mere end det. Men jeg håber, I vil tage med på min rejse og følge mig og bare nyde nogle af de ting, jeg lægger op, fordi jeg vil forsøge at finde nogle spændende steder. Jeg vil forsøge at køre nogle ture på min motorcykel, hvor I ser noget andet, og hvor I måske oplever nogle ting igennem mine ture, som I ikke selv måske har mulighed for. Ja, det er svært. Jeg er meget ny i det her, men jeg vil virkelig gerne prøve, og håber I vil tage med på min rejse, og så være en del af den. Følg med. Jeg lægger snart en nyt op. Hej.